af starten, som jeg husker det, det er jo nogle år siden, så var det, at kommunen startede et projekt op, hvor vi var nogle institutioner, der blev udvalgt til at være altså forsøgs- eller igangsætterinstitutioner, og fik tildelt nogle IT-produkter. Og i hvert fald vores sådan grundtanke omkring det, det var, at det skulle ikke være noget, hvor børn de sad med apps og sad og spillede. Altså det skulle indgå i en skabende proces sammen med de voksne, og hvor man var nysgerrig på det der nye medie, som i institutionerne var et nyt medie. Det skulle være noget, vi kunne blive nysgerrig på det sammen. Det skulle være skabende, det skulle appellere til fantasi og den skabende evne hos børnene og den voksne. Og så tænkte vi, at hele institutionen skulle være med. Man skulle være med helt fra vuggestuen af, og så hele vejen op. Og vi kan jo se nu, at de børn, der har været i vuggestuen, og de bliver tildelt kameraer og har mulighed for kameraer, altså de har jo en anden kendskab til det, når de kommer ned i børnehaven. Og på den måde kræver det også mere og mere af de voksne, fordi børn de kan mere og mere, også hjemmefra. Så vi skal sådan hænge i for at være med, for at kunne være inspirator også for børnene og komme med idéer, fordi de kender mediet. Altså som vi siger, de sidder nogle gange på bøger og kan ikke forstå, at billederne ikke skifter, fordi det kender de fra produkterne derhjemme. Så vi har lavet nogle små film her, hvor børnene er med til at sætte indholdet på filmen. De finder på, hvad filmen skal handle om. De er herover, hvad for noget musik skal der lægges ind over, eller skal der musik ind over, eller skal vi lave en film, hvor vi ikke snakker, eller nej, vi vil gerne ud og lave noget, eller de har lavet noget sjov i forbindelse med, at vi havde noget UNICEF-projekt, med, hvor vi havde bygget nogle huse, der skulle... Og man så, når vandet kom, og hvordan vandet tog de der huse med sig. Det kunne de godt tænke sig at få med på film. Og så måtte vi jo få arrangeret, så vi gik ud og lavede filmen derude, og fik bygget det op, så man kunne se de der huse, de havde bygget. Det synes de var interessant, og det ville de godt have med i filmen. Det ville de godt have vist til udstillingen til sidst. Og tænker tanker om, hvordan kunne man gøre det. De var med til at lave den film. Og så i hele perioden til næste film, snakke om, hvordan kunne man lave den film, og gå og snakke med hinanden om, hvad kan være med på det. Og vi har de store, der har en venskabsinstitution i Aarhus, hvor man fortæller historier til hinanden. De har en tradition, jeg tror det er anden eller tredje jul, hvor de har nogle julehistorier. Og der snakker man i små grupper om, hvad kunne vi vise vores venner i institutionen i Aarhus, og hvordan kunne vi tænke os at vise det. Eller de viser noget film, som de har lavet, og vi ser sammen med børnene. Og så siger de, ej, det der, det kunne vi også godt tænke os. De har lavet noget med Halloween, det havde aldrig været en tradition hos os. Og så det år, der lavede vi også et stort Halloween-projekt, fordi de var blevet interesseret i deres film. Og så måtte vi finde ud af at lave et Halloween-rum her i vores hus, som de var blevet nysgerrige på for at se, efter at have set det, de andre børn havde lavet. Børn er så ikke begrænset af ting. De tænker kreativt. Og så er det vores opgave at fange deres idéer og få det til at blive udført i praksis. Og jo mere de ser, det kan lade sig gøre, jo flere idéer får de.